Jeg fik VMAX Dragons Premium Collection Box i julegave, og nu åbner jeg den. I den her box er der 11 pakker, og de her kort, det er ikke promokort, men jumbo-kort, man kan kun få herudaf. Og heroppe der er der 5 pakker, og så om på den anden side, der kan man se 5 pakker, men så ved jeg, der er en pakke herom bagved også. Den her VMAX Dragons, fordi der er Duraludon V, Duraludon VMAX, Duraludon VMAX Jumbo-kort, og det samme med Rayquaza. Og jeg var lige ved at åbne den, da jeg lige kom til tanke om, jeg skulle lige vise begge sider af den. Men nu åbner jeg den. Nu går jeg bare lige i gang med at åbne den igen. Nu har jeg fået den ud af pappen. Jeg vil lige se på begge sider der. Det er en virkelig fed boks, det må jeg sige. Og så får jeg den også ud af plastikken lige om lidt. Nu har jeg fået alting ud af Rayquaza siden. Der er en pakke Lost Origin, 2 pakker Astral Radiance, en pakke Brilliant Stars og en pakke Fusion Strike. Så er der selvfølgelig det kæmpe jumbo-kort, og så de 2 mindre kort, som kommer fra Evolving Skies. Nu viser jeg alligevel bare lige den anden side her med Duraludon. Når man får den øverste der plastik af, så kan man få promokorten med det samme. Her har vi en pakke Evolving Skies. Så har vi en pakke Lost Origin, en pakke Astral Radiance, Brilliant Stars, 2 Brilliant Stars herom faktisk, og en Fusion Strike. Og så her, der har vi så de 2 Evolving Skies, helt normalt Evolving Skies kort. Det er ikke promokort eller noget, men det er stadig fedt, man bare får dem i boksen. Og så har vi 11 pakker i alt, som jeg lige får sorteret i et sæt. Så har vi de 11 pakker. Jeg starter med Fusion Strike her. Og det er alt sammen sort shield. Og den her boksen er faktisk eksklusiv til den amerikanske butik Target. Men på Kelso lige nu, så kan man få den derinde. Og den her, hvor pakkerne de er selvfølgelig umuligt at åbne, hvis man lige har fået klippet negle som altid. Men jeg prøver nu alligevel. Jeg er blevet endnu mere frisk i går faktisk. Jeg er ikke så syg mere. Jeg har fået det meget bedre. Nu lyder jeg tror bare, jeg lyder lidt mærkeligt nu. Okay, jeg vil gerne have den her pakket op. Sådan der. Så fik jeg den op. Jeg skal kortet væk. 4 bagfra og foran. Og så går vi i gang. Vi har Græsenergi, Dancer, Pangoro, Grablocked, Eevee, Shinx, Shelmet, Bunnelby, Drillbur, Reverse Smeargle og en non-hollow Maractus. Så åbner vi bare den næste pakke. Der er stadig 10 pakker tilbage. Det er alligevel lidt mange. Det er flere, end man får i en lige trailerbox fra Scarlet Violet. Så det er en del pakker, man får i den her. Så skal vi have 4 bagfra om foran. Og så går vi i gang. Fighting Energy, Heliolisk, Dunsparce, Cramomatic, Pansage, Q-Feint, Gligar, Slugma, Skitty, Reverse Bunnelby og en non-hollow Claydol. Okay, Fusion Strike var meget uheldigt der. Men så må vi jo se på Brilliant Stars. Hvor det dyreste kort fra det her sæt, det er Charizard V All-Darten. Som min lille søster faktisk har. Jeg tror, det er det dyreste kort. Og vi har Fighting Energy, Beartic, Floatzel, Choice Belt, Shroomish, Piplup, Turtwig, Sork, Corphish, Reverse Beartic og en Kingler V. Så fik man endelig det første pull. Og så skal vi bare i gang med næste pakke med det samme. Så skal vi have 4 bag, jeg retter lige op på den der, sådan der. 4 bag frem foran. Og så går vi i gang. Fighting Energy, Torkoal, Roseanne's Backup, Probopass, Grimer, Clefairy, Bidoof, Electabuzz, Hawlucha,
Vibrava, Non-Hollow Staraptor. Det er ikke det bedste held i den her boks lige nu, det må jeg sige. Men det kan hurtigt ændre sig. Vi skal bare have 4 bagfra om foran. Og så håber jeg på den Charizard V der. Dark Energy, Ultra Ball, Vibrava, Tropius, Electabuzz, Holucha, Weasel, Gible, Trapinch, Reverse Corphish, Non-Hollow Tornadus. Det var alle Breeding Stars pakkerne. Så skal vi til at åbne Astral Radiance. Og et pull ud af hvor mange pakker? 6 pakker tror jeg var. 5. Det er ikke særlig godt held. Men jeg håber Astral kan lave om på det. Jeg elsker Astral. Det er et virkelig godt sæt. Vi har Wishcash, Curlier, Kensling Cologne, Chatot, Bronzor, Rowlet, Oshawott, Cypher, Reverse Uxie og en Hollow Mesprit. Og det er faktisk også nytår nu, det er 2024. Så godt nytår. Og så, ja. Jeg tænkte, den her boks den vil lige være perfekt til nytår, fordi der er 11 pakker i, så det vil være en god måde at skyde det nye år i gang. Og jeg tror måske, jeg så noget i den her pakke. Vi har Fighting Energy, Knockdown, Hippowdon, Dartrix, Heracross, Teddiursa, Mantine, Cypher, Hisuian Basculin, Reverse Hippopotas og en Rainbow Rare Hisuian Samurott V-Star. Det kort har jeg ikke. Det var et rimelig fint pull faktisk. Jeg får lige pris op på skærmen, når jeg får redigeret den her video. Så kan man lige se, hvad den er værd. Jeg tror, det var lidt værd. Men jeg ved ikke. Så skal vi kortet væk. 4 bagfra foran. Og så går vi i gang. Lightning Energy, Bronzor, Roxanne, Curlier, Mantine, Hisuian Voltorb, Hisuian Basculin, Glameow, Poochyena, Reverse Bergmite og en Origin Form Dialga V-Star. Nå. Så Astral Radiance, der måske lige været den her boks. Det kunne sagtens være, den har det faktisk. Så åbner vi en pakke Lost Origin nu, for nu er der ikke flere Astral Radiance. Så skal vi have 4 bagfra foran, og så går vi i gang. Og i Lost Origin, der kunne jeg godt tænke mig Giratina V All-Darten, som er det mest sjældne kort for det her sæt. Og mit held i Pokémon Go lige nu, så er det muligt. Vi har en Hisuian Basculin, Vileplume Reverse og en Hollow Vileplume. Sidste pakke Lost Origin og anden sidste pakke i hele den her boks. Og mit held har ikke været alt for godt, udover den der Rainbow V-Star der. Men udover det, så har mit held ikke været alt for godt den her boks. Og der håber jeg, Evolving Skies kan droppe på med Moonbjørn der. Umbreon V med Soldart. Nej, det er ikke et godt tegn. Vi skal have 4 bagfra dem foran. Og så går vi i gang. Fire Energy, Relicanth, Cascoon, Lampent, Squirvet, Gligar, Phantomp, Sudowoodo, Bronzor, Reverse Poliwhirl og en Magearna Non-Hollow. Har vi en sidste pakke indtil videre, og så har vi fået de her 3, hvor den her, den tror jeg er en del værd, og så Kingler V også. Så 3 ud af 3 pulser ud af 10 pakker indtil videre, det er ikke særlig godt held. Det er det ikke. Men nu åbner jeg en pakke Evolving Skies, som kan ændre alt. Vi skal bare have 4 bagfra foran, og så skal vi have den Umbreon der. Vi har Fire Energy, Snowleaf Badge, Hypno, Tentacruel, Bagon, Litleo, Lotad, Teddiursa, Cryogonal, Reverse Gigalith og en Tropius Non-Hollow. Okay, mit held i den her boks har ikke været alt for godt, det må jeg sige. Jeg håber på, at det var lidt bedre. Men det er sådan, da jeg åbner Pokémon-kort, det er ikke altid, man er heldig.
Men jeg kan lige vise, hvad jeg har fået i den her video med kortene, som man var garanteret i boksen. Og jeg kan lige starte med jumbo-kortene her. Som jeg ved ikke helt, om jeg kan finde pris på, men jeg kan prøve. Vi har Duraludon VMAX Jumbo, Rayquaza VMAX Jumbo, og så har vi de normale størrelseskort, hvor vi har en Duraludon VMAX der, en Duraludon V, Rayquaza VMAX, Rayquaza V, Origin Form Dialga V-Star, Hisuian Samurott V-Star Rainbow Rare, eller Hyper Rare kan man vist også kalde det, og så en Kingle V. Det var alt for i dag, og faktisk alle de bokser jeg fik i julegave har jeg åbnet nu. Altså den her boks var ikke alt for godt, men med de kort man var garanteret i boksen, så vil jeg sige, det var ikke helt dårligt. Altså jeg kan godt lide de her VMAX kort, plus den. Men udover det, så er mit held ikke særlig godt. Så det var alt for i dag, og så ses vi på et eller andet tidspunkt.